Jeg har skrevet væk fra hverdagen. Så har jeg skrevet humor og motion. Jeg har skrevet kammeratskab. Vi har et rigtig godt kammeratskab. Så har jeg også skrevet, det er meget vigtigt, at man lige kommer op og slår Lasse en gang imellem. 7. 7. Jeg har 7,5. Det er meget passende. Ja, det er meget passende. Hvorfor 7? Det er ikke så afgørende i min alder mere, om man vinder eller taber. Gennemsnitsalder. Den hiver du op, hva'? Ja. Uha. Okay, vi er meget tæt på hinanden. Det er vi meget enige om. Ja. Det er jo en blanding af lidt forskellige aldre. Vi ligger meget omkring 20'erne og 30'erne. Ja. Altså, det er en klub, hvor man kan spille uanset alder. Vi har også vores ungdomshold, men på seniorholdet alene er der jo stor spredning.